tænkte du første gang, jeg kom ned til dig, og sagde, at jeg synes, vi skulle have et filmstudie her i huset? Jeg tænkte jo, det var da noget skør idé. Hvad skulle vi dog med det? Men jeg har også selv eksperimenteret en del med film, og ved jo, hvor fantastisk et medie det er, hvor effektivt det virker. Og da vi jo har nogle gode lokaler til det, så tog den ene idé jo den anden, og så har vi jo et rigtig godt filmstudie her i dag. Hvad har du oplevet, at filmmediet har gjort for dig? Jamen, jeg har blandt andet oplevet, at det ses af flere i forhold til andre ting, man kan lægge ud. Jeg har for eksempel tidligere også haft en hjemmeside, hvor at jeg selv fremstod på hjemmesiden med en kort film. Og der var det tit sådan, at når jeg mødte folk første gang, folk der ikke kendte mig, at så virkede de som om de kendte mig. Selvom de ikke gjorde det. Men det gjorde de, fordi de havde set den her film. Så du har faktisk oplevet, at filmmediet det har bygget en bro, eller bygget tillid allerede inden du har mødt folk? Ja, og tillid og forståelse for, hvad det er, vi nu arbejder med. Ja, bestemt. Hvad er det, film kan, som andre medier ikke kan? Det er at skabe tillid. Og jeg har for nylig set en undersøgelse, der er lavet fra Forrester, hvor de fortæller, at en video, den siger mere end 1,8 millioner ord. Så det er jo et rigtig godt medie at bruge til at få fortalt et budskab, og specielt hvis man kan gøre det autentisk, og hvis man kan gøre det personligt, og fortælle den historie, man har med sin virksomhed. De film, vi kan lave her i studiet, det er profilvideoer for primært små eller mellemstore virksomheder. Det er jo ofte sådan, at små virksomheder kan have svært ved selv at overkomme det at lave en film. Og det kan også økonomisk være uoverkommeligt, fordi små virksomheder jo har få midler. Men det koncept, vi har her, der kan vi for relativt få midler få lave en professionel præsentationsvideo. En lille præsentationsfilm på en hjemmeside gør en stor forskel. Det er det, vi gerne vil være rigtig gode til. Det er det, vi er rigtig gode til her i filmstudiet. Det er at få lavet de her personlige videoer. Og vores koncept er lavet således, at vi får folk til at føle sig trygge, og får folk til at sige de ting, der er vigtige i deres budskab, på en relativt enkel måde. Så vi gør det enkelt, men vi får stadig budskabet fra. Ja. Ja. Det kan være, det var afslutningssekvensen.